Jeg trængte til at snakke, ikke tale, bare snakke, som man gør det vest for Valby Bakke, som man gør det vest for Valby Bakke. Så jeg vendte snuden hjem, jeg stak tomlen ud, blev taget op af den første bil med en jydekrog. Fyren bød mig på en smøg, og jeg kunne bare ryge fra pakken, indtil han så mit tøj og sagde, hvad det, der sker med farven på dine øjenlåg. Jeg svarede, den er sort som prisen på dine smøger, uden band at rulle på. Så begyndte vi at snakke, ikke tale, bare snakke, som man gør det vest for Valby Bakke, som man gør det vest for Valby Bakke. Men jeg kunne se hans lyd, at jeg havde klædt mig ud. Jeg var langt fra hurtig nok ved havelån. Han sagde, man ser det straks, det er måden, som du ryger på, det er måden, som du taler på, det er tykkelsen. Er din tegnebog. Så begyndte vi at snakke, ikke tale, bare snakke, som man gør det vest for Valby Bakke, som man gør det vest for Valby Bakke. Vi kom forbi min folkesko, jeg viste ham min legeplads, jeg tog ham ind i min skarpe krog, mit fodboldmål. Men han kendte alt til mig, han var min gamle klasselærer. Jeg kunne knap nok kende ham, men pludselig kunne jeg huske, hvad han skrev i min karakterbog. Du kan nå langt, hvis du vil det, men hvad er det, du vil nå? Så begyndte vi at snakke. Ikke tale, bare snakke, som man gør det vest for Valby Bakke, som man gør det vest for Valby Bakke. Så begynder vi at snakke.